Jeg sidder her med Nimbus. Han er en fransk bulldog. Han er et år gammel, og ham skal jeg træne i 14 dage. Og han er her jo selvfølgelig af nogle årsager, og mor og far de har trænet rigtig, rigtig meget inde i vores VIP Academy. Også de 6 øvelser. Men der er lige én ting, som der ikke er helt på plads. Og det er det her. Han jagter biler, han jagter cykler, han jagter hvad som helst, der egentlig bevæger sig, kan man sige. Og ser han en hund, nu kan I se, der ligger tre her, og ser han en hund, så vil han derhen, så ved, at trække derhen, ikke? Det er jo en klassiker. Det er jo det her med, at vi kan godt de forskellige øvelser, vi kan dem på træningsbanen, vi kan dem alle de her steder, men lige pludselig ude i virkeligheden, så kan vi ikke. Men dem skal vi altså også træne, inden vi kommer ud i den rigtige virkelighed. Så skal vi jo træne det her med, at han ikke jagter. Og i dag, der skal vi bruge det til, at I kan se, der er jo de tre hunde der på, som han ikke må være sammen med. Det vil sige, han skal egentlig bare sidde der og egentlig bare være der. Alene det er en impulskontrol nok. Det giver ham faktisk en, vi kan kalde det en hosa-godbid, sådan en, du ved, surprise, der bare, hov, for at sidde der, så får han den. Vi skal også bruge en bold, som I kan se her, med snor i. Og skal også bruge en almindelig bold. Og det er simpelthen fordi, at hvis det skal bevæge sig, og jeg kaster det, så vil han jo løbe efter det. Så det er jo ikke det, vi skal gøre til at starte med. Nu skal jeg belønne ham for noget helt andet. Nu skal jeg belønne ham for ikke at tage det. Og han kan jo de 6 øvelser, og deri, der er den 5. øvelse, nejen. Altså sådan en, nej. Der er det jo også en øvelse, hvor han godt ved, at nå, okay, der må, skal jeg altså ikke røre objektet, jeg skal ikke tage det, der nu engang er i dine godbidshænder og alt det her. Og så skal han lade det være at kigge på mig. Ikke? Og det samme gælder vi jo egentlig med bolden nu. Du skal bare gå langsomt frem. Vi er langsomt travlt. Og så skal jeg lige sige, at grunden til, at det ikke virker det andet, det er simpelthen, fordi man ikke har trænet det stærkt nok med stimuli. Og der skal man, altså, man har trænet de 6 øvelser stærkt nok, men man har ikke trænet de 6 øvelser stærkt nok og begyndt lige så roligt på stimuli. Der kan jeg se, lige så roligt med stimuli, det er en bold eksempelvis. Jeg får ham lige, så han kigger på mig i stedet for, ikke? Nimbus. Viser ham godbiden, viser ham bolden, lige får ham den her vej rundt. Så kaster jeg den bare lige og sådan, han får lov at snuse til den, hvad er det? Og får den. Altså, jeg kaster ikke med den, vel? Og snuse til den, og så får han bare den. Så sidder jeg bare der med den. Han slikker ned for at få fat i mine fingre, for at slikke på dem, fordi de lugter af godbidder, ikke? Så der med bolden, så får han den her i stedet for. Lige så stille og roligt. Det er jo ikke, fordi den bevæger sig. Det er jo det, vi skal træne, men det er jo ikke det, vi gør lige nu. Bare for at kigge på den, bare for at være den. Og så, nu bevæger den sig, når jeg gør sådan der. Så kan han godt blive sådan lidt intens. Så kigger han væk, og alene det, han bare kigger væk. Jeg er ligeglad med, om han startede med at kigge op på mig. Det havde selvfølgelig været federe, men det gør han ikke. Ikke til at starte med. Det gør ikke noget. Gør han så der, så får han en. Simpelthen for, og det er jo øvelse 3. Det er jo den her med, kig på mig, og du ved, så får du ikke. Det er jo den her, hvor vi tager den ud, og laver den her med hænderne, og stille og roligt. Og når han så ikke kigger på den mere, så egentlig kigger op på os, jamen så får han for det, ikke? Kan I se. Nu kigger han så ikke op på mig. Så tager de bolden væk. Så gør vi det bare med de her. Sådan. Så ender den i den noget, han kender. Ikke? Samme gør vi nu. En bold og en godbid. Får en godbiden. Ikke? Han får altså aldrig bolden. Han skal lade bolden være. Vi ser her. Lægger den derned. Nu har han jo alle muligheder for at tage den. Den ligger jo bare stille, så det har ikke, så er ikke nogen impulskontrol andet, end det er en bold. Bevæger den lidt. Hvordan det er. Han lader den være. Kig på mig. Sådan der. Vi tager en ny ting, fordi det fungerer meget godt. Lov at snuse igen forfra. Sådan der. Og der kan jeg så gå langt nu, fordi det er det mode, han er i. Så kan jeg bare lægge den dernede. Hvordan skal han lige snuse over det? Yes, sådan der. Og så får han en godbid. Det vil sige, han får altså for ikke at tage den. Igen, jeg kaster op i luften. Sådan, den bare er der. Han kigger på mig. Og får en godbid. Så laver jeg lige sådan en. Nu skal I holde øje med hans ansigt. Hvordan det er. Det gjorde han jo rigtig flot. Så skruer jeg lidt op. Frem og tilbage. Stopper. Han kigger stadig på mig. Jeg belønner ham. Sådan der. Så nu får han jo altså for ikke at tage den. Kan I se det? For ikke at gå efter fuglen, bladet, bilen, cyklen, alle de her ting. Det er det, vi skal træne lige så stille og roligt, at det kan betale sig ikke at tage tingene. Og det er altså øvelse 3, vi er i gang med, hvor vi egentlig bare siger, jamen, det kan godt betale sig ikke at tage den her. Sådan der.
så triller jeg den lige så stille og roligt. For ikke noget med at tyre og kaste, og så tage den så langt og gå fra trin 1, 2, 3, og så tager vi lige 10'erne og tyrer bolden. Nej, lad være med det. Lige så stille og roligt ned. Han kigger på den. Får en godbid, så triller jeg den ud over kanten. Går ikke noget, han lige ser det. Sådan der. Ligger den bare der. Så vil jeg gerne have, han kigger op på mig. Sådan. Tak for det. Det er sådan, man træner. Det er sådan, man træner med stimuli på. Lige så stille og roligt. Han har jo altså også lige hundene. Husk lige det, der ligger en her, der er gået ud. Det er Wendy, i øvrigt, som I også følger hen i Via Pigerkatte med. Så er der Honey og Smilla. Smilla er også gået ud. Hun ligger også bare med hovedet helt nede hos muldvarperne, ikke? Og Honey siger, hvad skulle vi ikke snart have lov at arbejde, ikke? Så er den rigtig for alvor. Bliver vi ikke også belønnet? Jo, det gør de. Det gør de lige om lidt. Men nu skal jeg lige have ham med ud, ham her. Nimbus. Så tager ham lige så stille og roligt snoren her. Sådan der. Så holder jeg den her. Kan I se bolden i snor? Ja, han må gerne komme ned og snuse til den. Der. Og trykker han bare på den. Kan I se det? Så fik han lige en godbid for det. Det var en target, han egentlig lavede på den. Ikke? Lige så stille og roligt. Nu skruer jeg en lille bitte smule op. I stedet for at være på trin 1, så går jeg hen på trin 2. Ikke? Kaster den bare lige ned. Han går forbi den. Han får for at gå forbi den. Sådan der. Jeg laver en til. Snuser til den. Det er helt legalt. For at gå forbi den. Kan jeg se det? Sådan her gør vi. Det her det er så øvelse 4, hvor han skal følge efter mig. Så går vi forbi den igen. Der er ikke noget. Eller han stiller sig ved den. Det er fint. Hen til den næste. Sådan. Og så skal vi gøre den her mindre og mindre værdifuld. Nu skal I kigge på min fod. Mens hun ligger derovre og egentlig bare hygger og kigger på. Ikke? De venter jo på, at det bliver deres tur til at lave noget her. Ikke? Nimbus. Ja. Nu er han nede. Snus til den. Får en godbid for at lade være at røre ved den. Jeg kører den lidt frem. Sådan der. Han går forbi den. Sådan der. Nimbus. Sådan der. Godt skat. Hvad får han for det? Og se, nu var han lige ved at hoppe på den. Så er det. Det var oppe i træerne. Altså, hvis vi kan sige, at det her det er niveau 1, 2, 3 op til 10. Ikke? Så når jeg bevæger den lidt hurtigere, så kan det godt være. Nej, det skulle jeg heller ikke. Men prøv her. Det er sådan her, vi arbejder deroppe lige så stille og roligt. Nu giver jeg lige de her tre for lov at søge. Ikke? Søger. Så de får lov lige at få noget for det. Ikke? Og så skal han jo også lære, at de andre, det er også okay at være der. Han skal altså ikke lege med dem endnu. Det er ikke, fordi han er sur på hunden, for det er han ikke. Han trækker jo bare hen til dem og siger, der er en hund, jeg vil gerne være sammen. Ikke? Men for at du skal få det her til at lykkes ude i virkeligheden, så skal du altså træne det derhjemme også. Og der er det her med bolden. Altså en god ting. Den bevæger sig. Han tager den. Og der bliver jeg kold. Altså der slukker jeg. Ikke noget med, jeg siger faktisk ikke nej til ham eller noget. Jeg slipper bare. Jeg slukker mig selv som en pære. Altså, se mig som pære, når han er i kontakten. Og når han gør det rigtige, han har gjort det halve rigtige, men han har sluppet den. Og det vil jeg selvfølgelig gerne have. Han kigger på mig. Det er også tre kvart rigtigt. Han sætter sig ned. Det er helt rigtigt. Altså, det er den måde, at man arbejder med kognitiv terapi. Det er den måde, at han skal kunne hive noget op af hatten, som han kender, som han ved, som han er blevet belønnet for så mange gange, at hvis jeg ikke må det der at tage den, jeg har lyst til at tage den, men jeg gør det ikke lige. Så går han hen til hende, og bakker hun lige, så han ikke kan nå hende. Ikke? Sådan der. Så ja. Det er det her kognitiv terapi, kognitiv, ikke tålmodighed, bare kognitiv træning. Det er, at de kan trække noget op af hatten, som de selv har lært, eller som vi har lært dem, og som de kan så meget. Men vi skal ikke bede dem om det. De skal selv have lov at gøre det, fordi det er der, det sætter sig på langtidshukommelsen. Ellers sætter det sig ikke. Så siger han, jeg vil egentlig gerne lige lege med hende der. Hun er egentlig meget sød. Og det kunne han også godt, men det er ikke det, vi træner nu. Der kigger han på mig. Jeg tager bolden igen. Jeg siger, kom dreng. Kom skal. Kaster den lige. Han går forbi den, og han får en godbid. Sådan. Så går vi lige hen igen. Nimbus, kom. Sådan der. Det var en fin hilse faktisk. Så I det? At han lige bare hilser på hende lige så stille og roligt. Og det er jo det, vi vil have. Det er jo, at de ikke trækker hen, bare fordi, når de ser en anden hund, og så siger, du er til for mig.
hvordan skal jeg gøre det her? Nu kan jeg godt bede ham om, nu vil jeg ikke sige ordet, vel, fordi så gør han det. Sådan. Jeg vil gerne vente på, at han selv igen gør det, ikke? På den måde bliver det meget mere hyggeligt at tale sammen, at det er, når de gør det selv. Men jeg skal bare også lige, se, nu trækker han hen, og det er derfor, jeg egentlig bare træder på snoren. Så kan han ikke komme frem. Nå, det er det, ikke? Ligesom at være bundet nede foran brusen. Så siger han, nå, men så gør jeg noget andet. Tilbyder mig. Takket. Sådan der. Og det er det. Det er derfor, vi skal træne ting så stærkt ind. Og I kan se, de her tre her, de har jo ikke, altså, han har jo ikke nogen, de er jo ligeglade med ham. Det er jo ikke det, der har værdi. Det er jo, de siger, nej, det er lige meget, det er bare en hund. Men sådan er det ikke, og det er jo, hvis man får for lidt hund også, og ikke er sammen med hund. Og jeg siger ikke, at man bare skal slippe dem løs og lege sammen, det er ikke det, det handler om. Men hvis man ikke kan gå rundt, som de gør, bare være og være hund sammen også. Det kræver lang tid træning med nogle hunde, men du må kende nogen. Du må simpelthen kende nogen, der har en hund. Eller to eller tre. Hvor man kan være lang tid sammen og lave de her ting. Ikke? Og han er jo egentlig rimelig rolig med det nu her. Men han har det altså også med biler. Og det er det, vi kører på nu her. Vi kører det her på så meget med så mange forskellige ting. Og så skal jeg nok køre det ud med biler. Ikke? Og så skal jeg lige sige en aller sidste ting. Der er en årsag til, at ting ikke virker. Det er jo ikke, fordi hunden er en idiot, eller hunden er en tosset, eller hunden er. Du får det, du træner. Og hverken mere eller mindre. Og hvis du glemmer at gøre de her ting, så får du det heller ikke. Så får du også, nå, okay, så er det tilladt, så må jeg gerne. Og så vi skal nogle gange bare kigge ind i os selv og sige, hey, hvorfor gør min hund det, den gør? Ja, det gør den, fordi du enten mangler at træne den i det, den nu engang skal, eller du kommer til at træne det forkert. Så er det det, hunden gør. Den hunden gør i bund og grund aldrig noget galt, for du har belønnet den for den adfærd, som den nu engang laver. Og sådan er det. Og det skal vi jo så enten belønne, fordi vi godt kan lide det, eller lade være at belønne. Ligesom da jeg slukkede som lampen der, da han tog bolden. Så, bum, så gider jeg ikke være sammen. Så smider jeg snoren, så træder jeg på snoren. Så slukker jeg, og det var ikke det, han ville. Han ville nemlig gerne være sammen. Så nå, okay, så spytter jeg den lige ud. Så kigger jeg lige på ham, og så sætter jeg mig ned. Ikke? Godt, der får han. Det er sådan, at vi træner med impulskontrol. Så kan jeg se, nu sætter han sig lige så stille igen. Kigger på de andre, der er derude, og så er det der. Så god træning til jer andre. Så vil jeg fortsætte lidt her med Nimbus. Mys. Det er godt skat. Der er den der. Det er godt dreng.